Hej og velkommen til Odds TV, hvor vi i den her video har fokus på kampen mellem Portugal og Ghana. Portugal er gjort til små favoritter til odds 2.15, mens Ghana ligger til odds 3.20. Kampen spilles kl. 18, samtidig med USA og Tyskland, og den kamp den kommer altså til at afgøre de to holds skæbner. Dermed sagt, at et uafgjort i Tyskland og USA, det vil altså sørge for, at ingen af holdene har nogen chance for at kunne komme videre, af Ghana og Portugal. Men jeg tror nu heller ikke, at den kamp nødvendigvis ender uafgjort Tyskland og USA. Om ikke andet, så må de to hold i dag altså kæmpe for deres spinkle chance om at kunne komme videre. Det kræver en sejr, og det kræver for Portugals vedkommende også en stor sejr. De var så heldige at få 2-2 mod USA i aller sidste sekund, da de scorede på et hovedstød i 95. minut. Og det giver dem altså en lille mulighed for at kunne nappe den her anden plads. Det kræver dog at man får ændret sin målscore væsentligt, og det kræver altså noget, der ligner en 4- eller 5-målsejr. 5-målsejr som minimum. Det tror jeg ikke sker, men jeg tror i som minimum, at vi får rigtig mange mål i den her kamp, da begge hold de kan komme med et offensivt udlæg. Portugal har på ingen måde råd til at stå og afvente situationen. De skal ud over stepperne med det samme, og som vi så mod USA, så har Portugal altså også et forsvar der til at snakke med, og det tror jeg, at Ghana de kan udnytte. Ghana fik scoret både mod USA, og de fik også scoret to gange mod Tyskland. De har altså vist, at de har en offensiv, der godt kan snakke med de fleste forsvar rundt omkring i den her verden. Det tror jeg også, det kommer til i dag. Jeg tror, begge hold får scoret i kampen. Det kunne man også godt have spillet. Det er lidt lavere også, så jeg synes, man skal sige over 2,5 mål i stedet for. For det føler mig meget sikker på. Og til 1,65 giver den. Det er i hvert fald det spil, vi har til den her kamp. Held og lykke med det. Vi er tilbage senere med flere også.